Genitiv går ud på, at et ord dannes ved hjælp af at tilsætte et apostrof eller sætte apostrofet efter. Ord, der i forvejen ikke ender på s, tilføjes der apostrof s. Ord, der i forvejen ender på s, tilføjer man kun et apostrof efter ordet. I genitiv er der nogle forskellige regler med, hvornår man skal tilsætte et apostrof. For eksempel når der bliver omtalt om personer, så bliver der sat apostrof s. Hvis der er højerestående dyr eller kæledyr, tilføjes der også apostrof s. Hvis det er tidsangivelser, tilføjes der apostrof s, men hvis det er i flertal i tidsangivelser, så bliver der tilføjet apostrof efter. Ved lande er der oftest tilføjet apostrof s, og ved stedbetegnende ord bliver der også tilsat apostrof s. Denne opgave går det ud på, at man skal indsætte det apostrof det rigtige sted. Hvis man kigger i etteren, så står der "This is Peter's bike", og i dette er en fejlsætning, da man skal indsætte et apostrof imellem R og S i navnet Peters, da det er en person, der bliver omtalt om. Adjektiv er adverbium. Et ord, der lægger sig til et substantiv eller pronomen, det er et adjektiv, og et ord, der lægger sig til et verbum, et adjektiv eller et adverbium eller en helsætning, er et adverbium. Et dansk eksempel på et adjektiv kunne være, han var en venlig mand, og der venlig lægger sig op af mand, som er et substantiv, er det derfor et adjektiv. Og et andet eksempel, han optrådte venligt, ligger venligt sig op af optrådte, som er et verbum, og derfor er det et adverbium. Og på engelsk er de fleste engelske adverbier, der får man ly til adjektivsformen. Så på nogle engelske eksempler kunne være, that song is beautiful, og da beautiful ligger sig op af song som et substantiv, er det derfor et adjektiv. Og det andet eksempel, that girl sings beautifully, ligger beautiful i så op af sings, og sings er et verbum, og derfor er det et adverbium.